når du skal male, så er det enormt vigtigt, at du har nogle teknikker, du kan bruge. Fordi hvis ikke du har en masse teknikker, du kan læne dig op af, så er det meget, meget svært at få det, du har inde i hovedet, ud på lærredet. Du vil gå i stå, du vil tænke, åh, hvordan får jeg det ud? Og det er lige nøjagtigt det, at kendskabet til mange teknikker kan gøre for dig. Det er simpelthen at gøre det nemmere for dig at komme i gang med at male. Og få udtrykt det, du ønsker at udtrykke, fordi du har ligesom flere strenge at spille på. Få flere idéer til, og flere redskaber til at skabe dine kreative værker. I dag vil jeg rigtig gerne dele en af de over, ja, hvad vi er oppe på, 60 videoer, tror jeg det er, omkring teknikker. Det er, hvordan du bruger stencils, og det er et meget, meget, meget godt tricks til, hvordan du kan lave nogle hurtige og nemme malerier, som også ser pæne ud. Og det er noget af det, brug af skabeloner, hvordan du laver skabeloner, og alt sådan noget, det kommer vi rigtig meget, meget ind i det fulde program. Jeg har både de seriøse eller de traditionelle teknikker, om du vil, altså hvordan du laver farveovergang og sådan nogle ting. Hvordan du retter op på et lærred. Men jeg har også rigtig, rigtig mange af de her små, sjove, kreative fif, som vil hjælpe dig hurtigere i mål. Det er rigtig godt og rigtig nødvendigt, når du er på begynderstadiet. Her kommer en lille film om, hvordan du bruger en stencils. Så prøv det af, og hvis ikke du har en stencil, så kan du selv skære den ud af en plastiklomme, for eksempel. Rigtig god fornøjelse. Der findes også noget, der hedder stencils. Det er fantastisk. Du tager simpelthen bare og maler det over. Jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg ville vise dig det. Så du behøver slet ikke at tegne. Og kunne tegne for at male. Jeg har en rulle her. Skumgummirulle. Hvis ikke du har en skumgummirulle, så tager du bare en køkkensvamp. Så kører du på den. Og så tager du og placerer din stencil op i stedet, hvor du synes, den skal være. Det kan være, den skal være ude i kanten, så den sådan titter ind. Det kan være, den skal være i midten. Jeg placerer den her. Jamen, så holder du bare godt på din stencil, og så kører du stille og roligt hen over den. Hvis du har sådan en rulle her, de koster ikke ret meget. For få kroner, så er det din. Og hvis ikke du har sådan en, så bruger du bare en køkkensvamp, så dupper du det ind. Du kan også bruge en sprayflaske, hvis du har sådan en. Så er det bare lige med at holde fingrene lidt ude her. Sådan. Skal vi se på løgene? Sådan. Så har vi lavet et maleri. Det var da meget nemt. Og sådan er det jo. Det er nemt at lave de her hurtige små malerier. Og det er det hele min uddannelse går ud på. Det er at vise dig alle de her nemme, nemme små succeser, du kan skabe med kreativ krydmaling.